Hejsa, alle sammen. Mit navn det er Jesper, altså Jep14, kort forsat. Der kommer ikke nogen store effekter, intro eller noget andet herinde på den her video lige nu. Bortset på den her ruter. Det er fordi den er optaget direkte, fordi jeg ikke gider sidde og optage, rendere og så uploade direkte til YouTube. Derfor har jeg bare valgt at gøre det sådan direkte igennem YouTube. Da det var lettest. Og hvis der er ingen, der har spottet det nu, så er der en Hugo bag mig. Bare så lige er klar. Nej, men jeg vil lige hurtigt lave den her info-video, fordi det er sindssygt. Jeg prøver at holde den her video så kort, som jeg nu kan. Men det er sindssygt, hvor mange views vi har på vores tidligere videoer. Det må jeg nok sige, at den her video, der er optaget kl. 22, snart 23. Så det er imponerende. Nej, men det er sindssygt, hvor mange views vi har fået på den. Det kom sgu bag på mig. Det er mig, der står for redigeringen, og grunden til, at der ikke kommer videoer så meget, det er, jeg er sgu lidt slowly. Det vil jeg indrømme. Det er. Men jeg har noget materiale liggende, og klar til rendering, og klar til uploading, og alt der fis. Udover det, så kommer der snart noget andet. Jeg kan desværre ikke røbe, hvad det er, men der kommer noget. Udover det, så vil jeg bare sige, at hvis I på et tidspunkt skulle føle, at I meget nær at se noget på den her kanal, så kan I altid lige smutte over og tjekke min kanal, J14 Danmark, link i description. Det er fordi jeg er kommet her for at promovere over min egen kanal. Nej, det er egentlig bare fordi, at jeg synes bare, at hvis I synes, I mangler noget at se på, og det kan jeg så se, der er rimelig mange mennesker, der gør, så er der et link dernede til min kanal, og der kommer en video op en gang imellem lidt forskellige stof, alt muligt shit. Så prøv at se. Altså, jeg siger ikke, I skal, men prøv. Så prøver jeg selvfølgelig at komme i gang så hurtigt jeg kan. Niklas har desværre ikke kunne være i dag, fordi han ligger vel og sover eller et eller andet, jeg ved det ikke. Lige nu. Så jeg vil lave den her info-video et eller andet. Og fortælle, hvordan det gik. Kort sagt. Der er sgu ikke så meget at sige det her. Ja. Men ellers, kig ind på min, eller kig på den her kanal for næste video, der kommer snart noget stort projekt kommer op. Så jeg har en masse at kigge på her for tiden, så ja. Det var det, jeg havde at sige. Vi ses.